Velkommen til Herlev Løbe- og Atletikklub. Her hos os er der plads til alle niveauer. Der er plads til dem, som gerne vil være rigtig dygtige, og dem, der bare vil hygge sig sammen med de andre. Men uanset om du er god eller mindre god, så har vi fokus på fællesskab og være en del af noget større. Det er du her hos os. Man kan sagtens godt bare sådan starte til det, hvis, selvom man ikke har meget hurtigt. Ja, og man lærer også sådan tingene meget hurtigt. Man bliver heller aldrig sådan træt af atletik, fordi du hele tiden kan vælge at lave en ny disciplin til træning. Vi er en ret ny familie, der startede i klubben. Vi har været her cirka 3 måneder. Og det vi oplever, det er at have et sindssygt godt fællesskab. Udover det at træne, så laver vi også mange sociale ting ved siden af. Så det synes jeg er super fedt. Jeg har været her nogle år, og det har nok været de 4 bedste sportsår for mig i mit liv. Man bliver for det første modtaget med åbne arme, og for det andet så møder man et fællesskab, som er det hele værd. Og man får en masse god træning. Vi har nogle super engagerede trænere og nogle sjove kammerater. Det er dejligt og sjovt at være her sammen med familien. Jeg går til løb, og jeg gør det mest, fordi at det er fedt at gøre det sammen med en masse andre mennesker. Det er så meget nemmere at komme ud og løbe, og så bare følge med træneren rundt på dagens løbetur. Som familie er det fedt, at vi kan være her sammen på samme tidspunkt, og har en fed fornemmelse, når vi går hjem herfra. Jeg har noget mere. Har du mere? Ja, det må du gerne. Kom og vær med i Herlev Løbe- og Atletikklub, hvor der er gode fællesskaber og gode lærere.